Den fjerde industrielle revolution, det bliver en hidtil uset påvirkning af vores liv og vores samfund på grund af den teknologiske udvikling, vi ser. Den teknologiske udvikling, den er på mange forskellige områder. Et eksempel det er i forhold til Internet of Things, hvor vores tøj og løbesko og kaffemaskiner bliver koblet på internettet. Helt konkret, der betyder det eksempelvis, at lægerne, de praktiserende læger, kan gå ind og blive disrupted i det her samfund, fordi lige pludselig har du et smartwatch, der måler dit blodtryk og dit velbefindende, og så måske 14 dage inden du bliver syg, så popper der en ind op på skærmen og siger, hov, skal jeg ikke lige sørge for, at du får noget medicin, og så kommer det flyvende med en drone, og lige pludselig så kan man sige, så går vi ikke til læge længere, det hele det bliver ordnet automatisk, så det er bare et ud af rigtig mange eksempler på, at ny teknologisk udvikling, det kommer til at disrupte mange forskellige dele af vores samfund. Altså alle kan jo i bund og grund blive disrupted, og man kan sige særligt, markedet og virksomhederne kan, fordi der er jo i høj grad plads til innovation og incitament til det. Og disruption, det er jo altså grundlæggende, når man opfinder et produkt, der fjerner værdien ved et andet produkt. Og et godt eksempel på det, det er jo den smartphone, du står og filmer mig med, det har jo fuldstændig fjernet værdien af et Kodak-kamera. Og det kommer man til at se på en lang række områder i det private erhvervsliv, men også i det offentlige, der vil man også opleve, at ny teknologi gør, at den måde, vi har indrettet os på indtil videre, ikke er den mest hensigtsmæssige. Den fjerde industrielle revolution er i gang. Men det er jo ikke sådan, at vi lige pludselig står en dag og siger, hov, det var i dag den 18. maj, at den fjerde industrielle revolution den indtraf. Det er jo noget, vi løbende tilpasser os til, og man kan sige, for 10 år siden, der endte du sikkert ikke, hvad en smartphone var. Og det ved du i dag, og lige så vel om 10 år, så er der produkter, som vi slet ikke kan forestille os, men de er helt naturlige til den tid. Så det skal nok gå godt, men det kommer til at gå stærkt.